arbejde med. And his opponent from right here in Ringkøbing, Denmark, Jeppe Petrin Christensen! Og så får han også sin entré, og her har vi ham. Vanvittigt populær er han heroppe. Og hans bror, der står ved siden af. Brormand ved siden af. Og Kasper kommer sikkert med promotor. Det kunne jeg forestille mig. Det er ringen. Jeppe Petrin, Jeppe Møller, som jo egentlig var stoppet. Familieforøgelse, nyt hus, alt muligt. Og man bliver ikke rig at være professionel bokser i Danmark. Meget skal hænge sammen. Men han fik lyst til det igen. Og nu her står han altså øverst på plakaten i et fuldstændig propfyldt hjemmecenter. Og folk står op her. Ja, han er meget, meget populær. Skæver lige op til ringen. Hvem er derinde? Og når man snakker med ham selv, så forstår man godt, hvorfor folk kan lide ham. Han er en behagelig mand. Ja, det må man bare sige. Nede på jorden. Ja. Sundt blik på det hele. Og der står Kasper for TK Promotion, som står også træner. Ja, i hjørnet. This is the main event of the evening. To everybody in attendance here in Rådhuscentret Ringkøbing, to those watching on Sport Live TV in Denmark and Pluto TV all around the world. Are you ready to go toe to toe? It's time now to meet the boxers. We begin in the blue corner. Wearing white shorts, he weighed in at 87.4 kilograms. From 22 contests, his record boasts 6 wins and 1 draw, 1 win coming by way of knockout. He's a former South American cruiserweight title challenger. From Florencia Varela, Buenos Aires, Argentina, he is El Volcan, Ángel Gustavo Schmidt. And his opponent in the red corner. ¿Qué tal, mis amigos de Boxeo Maravilla? Bien tempranito, un lunes me trabo porque estoy algo dormido. Esta es la pelea, la gran pelea del Volcán Schmidt que sucedió este fin de semana en Dinamarca. Y como no podía ser de otra forma, la voy a pasar por Boxeo Maravilla en diferido, sí, pero les aseguro que el final es muy, pero muy feliz para el argentino. Disfrutala. No la pude conseguir en vivo, pero aquí está, aunque sea un poquito después, unos días después, pero la alegría es la misma. Muy buena victoria, me adelanto, para que te quedes hasta el final, de Gustavo Ángel Schmidt. Aquí está un argentino por Boxeo Maravilla, un amigo de Boxeo Maravilla. 6 omgange af 3 minutter, og i det argentinske hjørne og i den argentinske lejr. De har lige set Jakob Bank lave en bokseopvisning, og så er der en, der hedder Jeppe Møller, der skal være hovedkamp. De må da have tænkt, han må være god, ham der. Jeppe går direkte ind og tager midten. Det er et godt udgangspunkt. Kastunen. Ja, bokser tålmodigt. Ja. Møller.
Fint gearforsvar igen. Han er kommet med en agenda, Ebbe. Ja, det er han, og jeg synes, jeg lagde mærke til, men det kan være, jeg så forkert. Kasper, det kan du bedre se, men jeg synes faktisk, jeg så en argentiner, der vendte ryggen til kampen, da det gjorde lidt ondt. Ja, jeg tror, du har ret i din antagelse. Men lad os nu lige se her en omgang, altså, eller to. Men jeg synes, det er en god, virkelig til at være en god start for Ebbe. Virkelig. Ja, godt dybt arbejde. Nu skal man huske paraderne, ja, lige præcis. Det virker nok som om, når han bliver ramt, at han sådan lige drejer lidt, som om han lige trækker. Han trækker sig lidt, ikke? ...30 sekunder igen. 30 sekunder til... ¿Cómo andás, Gustavo? Todo tranquilo, ya Gustavo me comunica que está en Argentina y como no podía ser otra forma, por boxeo, maravilla. Te adelanto, Gustavo, la conseguí yendo link por link y yendo por lugares totalmente desconocidos en la red y gracias a Dios la conseguí en vivo está pasando esto, es una retransmisión obviamente, pero apenas la conseguí dije, la subo en vivo como sea. Faltan los zócalos, las presentaciones que generalmente hago, pero dije, acá está la pelea, hay que pasarla porque, insisto, ganaste de visitante y los de la promotora no deben estar muy contentos con que su pollo, como se dice, haya perdido y en la forma en la cual le hiciste sentir el rigor de Florencio Varela. Te mando un gran abrazo. Han er gang i nogle rigtige ting. Goli skal selvfølgelig huske at passe på sig, som jeg sagde, man skal lige parade op, når man går ned og... Man starter højt, dybt, og så slutter højt igen. Ja, de er altså nogle seriøse træffer, dem der. Ja, det er det. Og han returnerer med et, men det er Jeppe, der indtil videre har vist, hvordan det her slag skal slås. Så man kan følge op på det her i anden omgang også. Bueno, una primera vuelta en donde Moller Christensen hace lo habitual de presionar al rival, pero el argentino muy bien, con cambios de guardia desde la distancia, contragolpeó de forma vehemente, con gran volumen de golpeo y tratando de no poner la espalda sobre las cuerdas. Muy buena primera vuelta del argentino que se mantiene activo y peligroso. Men har du igen en venstre- og højrefodsbokser. Det er næsten alle kampen, der ja, det er meget påfaldende, det er det. Altså, det er jo en argentiner, der selvfølgelig slår han tungt, og selvfølgelig slår han hårdt, men jo ikke så eksplosivt i hvert fald. Nej, altså, det ser ikke ud til, det er så rent, kan man sige. Men derfor skal man ikke tage fejl i, altså. Nej. Et uindslag kan også kun. Men det virker ikke helt som om, at tyngden er med. Nej, det er jo nogle bomber, de sender afsted. Men hans position er mere forsvar end det angreb, argentinerens. Så derfor får han heller ikke det helt samme styrke med. Nej, altså, det ligner lidt mere, som om han forsvarer sig og trækker sig, end han går ind og kæmper det. Og går frem og får vægten med. Hvis du kan følge. Det kan jeg sagtens, og det er fuldstændig rigtigt. Og jeg sidder bare og tænker på, hvor lang tid han kan blive ved med at... Det var ikke noget. Og tåle de der dybe træffer, som Jeppe Møller får ramt med. Det er altså ikke Dansk-Argentinsk Venskabsforening i aften. Nej.
God opbakning herinde. Ja, nu kommer opbakningen, og det har han fortjent, Jeppe Møller, fordi han gør det godt. Jeg synes virkelig, at det er en god aften. Altså, nogle gode kampe i aften, men det er både fra amatør til professionel. Ja. Jeg synes, det har været nogle gode danskere, vi har set, der gerne vil det. Halvt minut igen. Ja, den anden gang. Ja, det var god, den der. Den kunne vi mærke helt dernede. Tror du... De kommer til at gå ondt, også altså i sæt omgang, altså. Det kommer... Hvis den kommer til at gå. Hvis den kommer til at gå så langt, ja. De sidste sekunder skal vi også lige have en Jeppe Møller, som jo har fortsat der, hvor han slap. Igen dybe træffer. Lidt afmagt fra argentinerne. Bueno, yo les dije que en la previa Gustavo el Volcán Smith estaba cambiado en lo físico, mucho más estilizado, mucho más picante, mucho más potente en sus envíos, e hizo una muy inteligente vuelta, no siendo punto fijo, moviéndose de un lado para el otro, cambiando de guardia y contragolpeando con esos cross de izquierda o derecha según la salida, según cómo presionaba el muchacho de Dinamarca. Jeg ved ikke, om han laver noget revanche frem den anden argentiner, eller hvad de har gang i der. Nej, jeg tror, må det ikke han er ved at syge sig selv op til at gøre et eller andet for at komme til at tro på det her. Second out, round 3. Er der noget, som du ser, Jeppe Møller kan gå ind og justere på og stramme op på? Jeg synes faktisk, og det er helt oprigtigt, at han gør det ganske fint. Han bokser på afstand. Han trækker sig. Han skifter mellem højt og dybt. Nej, jeg synes faktisk bare, han skal fortsætte den stil. Eller det, han er gang i her. Ja. Jeg tror ikke, jeg vil justere for alt for meget. Jeg synes ikke, han hænger på hans fodarbejde. Jeg synes, han smider... Altså, altid godt med jabs, for at holde det hele tiden i gang. Hele tiden jabs. Måske lidt mere jabs, lidt flere venstre, så det kunne få åbnet ham endnu mere op. Og så skal han selvfølgelig passe på sig selv, de her, når han er ude i de her udvekslinger. Og så forsvarer han lidt igen. Ja. Gran intercambio de golpes propusieron ambos muchachos, el argentino por dentro con buenos hooks a las zonas blandas y el dinamarqués tratando de llevárselo para las cuerdas, pero el argentino muy inteligente, con cambios de guardia en el momento de escapar a la presión del dinamarqués. Bien el argentino, El danés se encuentra incómodo en su boxeo porque el argentino, con los cambios de guardia, le está haciendo la vida imposible al danés. Ja, det er en hårdfør argentiner, det må vi sige. Han tager det altså, som det kommer. Det er et konstant pres, han holder. Ja, og han slår meget, og jeg synes også, han bevæger sig bedre, altså på en eller anden måde. Skærer ringen godt og bevæger sig mere roligt på et eller andet niveau. Og nu bliver han altså ramt. Y la contra muy bien, con ese uppercut y salió con el cross. Muy buena actuación del argentino. Ahí llega con el cross de derecha. Se va dejándolo fuera de foco, fuera de distancia al danés. Un buen derechazo sobre el primer plano defensivo, algo bajo del danés. Muy buen trabajo de contra del muchacho de Florencio Varela. Qué gran actuación del argentino,
Argentiner der, du kan slå i hovedet med en armbold, og hvis Jeppe slår sig træt på ham, så kan 5. og 6. omgang jo også blive lange. Jeg føler stadigvæk, at Jeppe han har den her, men den her var lidt mere... Ja. Der viste han lidt mere. Ja. Argentiner. Ja, fordi han kommer altså ind og rammer Jeppe Møller. Ja. Hvor de 2 første runder, de har været sådan mere strømningen til Jeppe. Til Jeppe. Der bliver han 2 gange fuldstændig rent. Trækker begge to, nu kan jeg se, at de trækker begge to dybt. Altså, argentineren trækker lidt dybt efter vejret. Jeg ved ikke om... han er ved at være en lille smule træt. Seconds out, round 4. Ja, står op mellem omgangene. Det gjorde George Foreman også. Det var så lige på et lidt andet niveau, kan man sige, men alligevel. Ja. Vil han lige sætte det på plads. Jeppe, at Argentina, han skal ikke tage i gang. Ja, nu får han en henstilling for at komme ind med hovedet. Det er også helt rigtigt. Og nu siger han, prøv at høre, Marker, nu mener jeg det altså. Ja. Jeg kan høre, der bliver råbt 1-2 ned fra hjørnet af til Jeppe. Og det kunne give god mening. Altså, det er jo sådan, det han skal bokse om, Kasper. Vi er enige om det, fordi når han går i de der åbne slagudvekslinger, så bliver han ramt. Ja, det skal han, ikke? Og det, der siger, de første gang, der var det lidt mere, der havde han lidt mere afstand på. Ja. Fordi det der skal han altså holde sig fra. Ja, det bliver man træt. Ja. Det bliver man træt i kroppen, ja. Det tager simpelthen for meget energi i forhold til, hvad du får ud af det. Så ud på afstand igen og få bygget op, som er gjort så fint. Med det lige stød og det dybe. 1-20 er der tilbage af 4. omgang, og er vi inde i en fase, hvor kampen er ved at ændre karakter? Jeg synes... ¿Cómo andás, Roberto? Viste como boxeo maravilla. 9 de la mañana, como bien lo decís, un lunes, y con la victoria del Volcán Smith, que justamente están en la reiteración desde la cadena oficial, y sé que esta pelea va a quedar perdida en el más allá, porque obviamente el argentino le propinó un knockout al muchacho de la promotora, así que dije, este es el momento, y bueno, puse play, y aquí estamos, lunes a las 9 de la mañana. Men hvis de har så mange slagudvekslinger... der er så til, han lige blev... Fik han lige... Han ramt der? Ja, det gjorde han, og han blev ramt 2 gange. Ja, Jeppe. Ja, det gjorde han. Så det kan blive 2 lange omgange, hvis det bliver de her udvekslinger. Altså træt, altså de bliver træt, så bliver de... Un gran saludo a Janina ahí, que la veo conectada, disfrutando en forma diferida. Quisiera que hubiese sido en directo, pero bueno, lo importante que trajimos las imágenes de un argentino por el mundo, y me adelanto, ya lo vengo adelantando desde un principio, con un knockout de ensueños, esos knockouts para recordar, más que era la primera experiencia internacional del Volcán luego de un parate. Todo es mucho sacrificio, mucho estados de ánimo que tal vez luego de la última pelea que le había tocado enfrentarse al Ciro Acosta, replantearse muchas cuestiones, y todo eso dio resultado a la larga. Fíjense el físico que tenía o que tiene Smith en esta oportunidad, muy estilizado, se lo ve muy pero muy compenetrado en la pelea, llevando a la perfección un plan, estrategia sobre el ring,
que le rindió su fruto. Ya falta poquito, en la sexta vuelta, en donde los muchachos en Dinamarca no lo podían creer. Og så skal vi så have modsvaret fra Jeppe. Anden sidste omgang. Ja, anden sidste omgang for hele stævnet i dag. På hele stævnet. Lige nu kan jeg godt savne, han var lidt mere toneangivende. Grande Tucho. Sí, ese knockout a regañarás, me parece. Sí, hice un gran relato de mi amigo Luciano Jornet. Aquí tempranito también, disfrutando el segundo knockout. Ahí está, muy bien, sale de las cuerdas con un uppercut y finaliza con la en punta la izquierda. Muy interesante encuentro del argentino, ¿eh? Han mangler lige de her træffer, hvis man helt rent ser. Om det enten er dybt eller højt, eller... Ja. Får vi en lille smule af det her. Men vi mangler lige den der helt rene træffer. Altså, han er over hele tiden, det skal han have. Ja. Og det er så her, nu får han nogle gode slag der, så skal han huske at trække sig igen, så han ikke kommer i de der lige udvekslinger. 1, 2, max 3 og så væk. Ja, dem der, det er dem, vi skal undgå lidt af. Ind ud. Lille overtag til Jeppe igen her. Ja, han er kommet, han har fået samlet sig godt sammen her. Ja. Og han skal holde ham beskæftiget, så han ikke kommer. Og væk der. Og væk derfra. Det der, Jeppe Møller, du skal passe på med. Det må i hvert fald være en lærer af den her kamp. 10 sekunder igen. Hvad tænker du, Claus? Ja, men jeg tænker, at argentineren jo altså, som vi kan se her, rammer mere, end vi lige umiddelbart tror, eller har lyst til at erkende. Muy bien sale de la cuerda el argentino con ese uppercut, combinándola con la otra mano en forma de cross como para salir del asedio del danés. Insisto, muy aplicado el argentino en cuanto a lo que había que hacer desde lo que habían planeado desde el rincón. No se escapó un solo, no saltó ni un solo punto, ni un renglón, fue paso a paso como le habían dicho desde el rincón. Muy bien el argentino, ¿eh? Y la prensa local decía que el danés iba ganando de punta a punta y que como que quiso insinuar que fue un golpe de suerte, pero no fue así, porque el argentino, a mi forma de entender, venía haciendo muy bien las cosas desde ahí, desde la kontra. Og igen. Der blev givet, men der blev også taget. Det må man sige ja til. Ja, det var en Han er rystet. Han er rystet, ja. Han er rystet, Jeppe Møller. Og nu skal han ikke. Nu skal han nå at trække luft. Han går ned nu. Han stopper den der. Ja. Jeg var nervøs for det her. Det var jeg altså, Kasper. Det må jeg bare indrømme, fordi han bliver ramt rigtig mange gange. Og der er altså desværre bund i de der argentinske slag der. Vi sad og snakker om det. Ja.
Ikke at det her scenarie, men at det er helt okay at gå ind og stoppe den kamp. Det mener jeg ikke, man kan sætte en finger på, at han går ind og stopper kampen. Han er i hvert fald... det var som om, han ikke kunne komme til, at han sætter sig også noget. At han ikke kunne komme til at lave den tælling, fordi at det simpelthen var så lige overvældende på en måde, kan man sige der. Volkan over. Ja, det var jo en... efter de 2 første omgange, der lignede det en klar Jeppe Møller-ting, men efter omgang 4 og 5, som vi sagde, der sad man altså med en fornemmelse. At han blev i hvert fald mere på argentineren. Han kom med. Og her også. Ja. Og det er ikke kun et slag, der lige... Det er en tre stykke, han lige hooks fra højre og venstre. Nu er jeg meget spændt på, om vi ser Jeppe Møller i ringen igen. Det kunne jeg godt tillade mig at have mine tvivl om. Vi skal gøre, hvad der er bedst for bokseren selvfølgelig. Ja, nu han skal tænke over det her, Jeppe Møller. Der er noget, der er ham selv, der er noget familie, der er noget, man skal gøre op med sig selv. Giver det mening at gå derind? Argentineren går hen meget smukt, og... Men han så sin chance. Ja, det gjorde han. Han begyndte at lukke. La victoria del argentino, Con esa izquierda en punta, lo mandó hacia las cuerdas. Ese ya era el amarillo presto al rojo de la definición. Anda nada de golpes y para que el árbitro le pare la pelea local, los ojos estarían en Júpiter más o menos. Anda nada de golpes, justeza. El argentino muy superado. Este volcán volvió a erupcionar y se trajo un triunfazo desde Dinamarca. Og lægen er jo også over lige at snakke med ham for at høre, hvordan det går. Jeg tænker på, nu skal han gøre, hvad der er bedst for ham. Ja, det skal han. Og man kan sige, når han stadigvæk sidder her, så var det, som du siger, rigtig dumt. Ja, det var voldsomt. Det var altså nogle alvorlige bomber, han tog imod. Og det var fra side til side, altså det var venstre, højre, venstre. Og det var 4., 5. og 6. omgang. Ja. Det var ærgerligt. Ja, det var ærgerligt. Det var synd. Det var et antiklimaks for en ellers rigtig god bokseraften. Ladies and gentlemen, first of all, please put your hands together for both boxers. Nej, det gjorde det ikke. Det var træls, det ikke var det udfald. Og igen et udtryk for, at TK Promotion, de matcher altså deres bokser hårdt. Det må vi så bare... The contest came to an end after 49 seconds of round number 6. Referee Lars Jepsen stopped the contest. Your winner by KO from Buenos Aires, Argentina, El Volcan, Angel Gustavo Schmidt. And let's hear it one more time for Jeppe Paintrain. Muy bien. Ahí anunciaron el triunfo del argentino por nocaut, la forma que tiene que ganar al exterior para que te den las tarjetas, y así fue. El volcán volvió a erupcionar, quedándose con este triunfazo. Muy bien el argentino de las cuerdas, como dice acá Janina, cómo cambiaba de perfil como para eludir el apremio de Müller y pegando con el cross izquierda o derecha según por donde viniese la presión de este danés. Sinceramente me voy muy conforme porque sentía que me faltaba algo. Pasé la pelea de mi amigo el Pollero Bonelli y faltaba esta pelea en donde el de Florencio Varela se metió un triunfazo. Y insisto, un lunes a las 9 de la mañana, más de 30 personas conectados a la red, algunos espiando por las dudas que el jefe no lo vea con el celular en la mano, y yo más o menos parecido. Así que bueno, fue un gustazo, amigos de Boxeo Maravilla. Nos vemos hasta la próxima. Chau, chau. Jeg kan godt det her bedre i hvert fald. Det er det eneste, jeg lige tænker her.